Altså, jeg kan rime, og så kan jeg sige det højt. Ja. Jamen, så... Jamen, okay. Okay. Er det noget, der er forberedt for at imponere Clemens der? Måske. Okay. Sådan. Det, det synes jeg lige, man skal have med. Værsgo. Bare fordi jeg er fra landet, er jeg ikke helt forbandet. Var jeg tung med blod på tanden, hvis du tror, jeg ikke kan andet end at skubbe møg i stallen. Så skal rundt på må og få med øret fuld af halm og munden fuld af skrå. Du kan ikke snyde en jyde, ser ikke en jyde tøs, og når jeg åbner weekendballet, så er fanden søster løs. Min stil er ikke fin, den er faktisk lidt på spanden, men stilen den er min. Jeg kan ikke være en anden. Godt gået, girl. Vi laver et nummer sammen. Næste prøve. Hold da op.